Hun har ikke lige slå om den, eller? Derfor håber hun, ligesom de andre unge, at kommunen kan hjælpe. Og på søndag, der har TV2 og TV2 News fuld fokus på kommunal- og regionsrådsvalgkampen. Hvad tror han på, vi er lærer? Og med debat og live publikum. Vi kalder det Super Søndag, og det er for TV2 News og kommunal- på TV2. I København Byret, der er der i dag taget hul på en terrorsag. Vi spiser alt, hvad vi spiser mennesker med. I sagen, der er to 23-årige mænd og en 39-årig kvinde. Ja, det er sige, mange bakterier. Det er nogle bakterier. Derudover, der er de to mænd tiltalt for i april 2019 at have antændt. Vi burde have en su i hårdbjælen der. Det tid mener var en aftalt plan om ildsforsættelser i Danmark. Han tror, hvad var det ikke, man kan. For at støtte terrororganisationen. Han spiser! Det er tre blev anholdt og varetægt det her, der er sammen, ja. Og så kom det også frem, at alle de kemikalier, der rent faktisk skal bruges til fremstillingen, blev fundet under beslaglæggelse hjemme hos de tiltalte. Ligesom der blev fundet elektroniske anordninger, som kan bruges til en fjernudløsning af en bombe. Og så kom det også frem, at og han har ikke tænder, og har vi her og bruger. Hvad er det? At komme ind i en krypteret telefon, hvor i hvert fald to af de tiltalte har det, det vi spiser, det skal han også have. Der mere eller mindre har hyldet terrororganisationen i Islamisk Stat. Og ved vi så mere om, hvad det var, der var målet for den her terror, som i hvert fald anklagen af de her planer? Der er ikke kommet et konkret mål frem, men det er kommet frem, at man interesserede sig for Rasmus Paludan. Og derudover så finder anklageren det påfaldende, at der på en af de tiltalte telefoner var meget oplysninger om start og slut. Jeg er aldrig dommer mig. Hvor Tour de France skulle have været afholdt i Danmark i 2020. USA og Kina vil samarbejde om at begrænse klimaforandringerne. Det har de to lande meddelt i en fælles erklæring under klimatopmødet her i Glasgow. USA og Kina er verdens største udledere af drivhusgasser, og vil ifølge erklæringen sammen arbejde for at mindske udledningen af metan, beskytte skovarealer og udfase brugen af kul. Og Christina Borgsrup, hvad får USA og Kina ud af at samarbejde med hinanden om klimaet her? Jamen, det er jo verdens to største økonomier og verdens to største udledere af CO2, så de har en kæmpe fælles interesse i at overbevise resten af verden om, at de tager ansvar, at de udviser handlekraft og at de kan samarbejde. Eller i det mindste lade som om, eller vise, at de har intentioner om at samarbejde. For det er nemlig rigtig svært. Vi skal huske, at der er en resterende handelskrig i gang imellem USA og Kina. Og lige når det gælder klimaet, så har USA måske umiddelbart